Efter 10 års restaurering er fregatten Jylland i dag Ebeltofts største turistattraktion. Den blev søsat i 1860 og var det sidste egetræsbygget orlogsskib til den danske flåde. 4 år senere var fregatten Jylland i krig. Sammen med 2 andre skibe besejrede den en preussisk-østrigsk eskadre ved Helgoland. Ti år senere blev det kongeskib for Christian den 9. Efter 25 års aktiv tjeneste blev Jylland lagt op. Fregatten var engang hele Danmarks stolthed. I dag er den Ebeltofts stolthed. Fregatten Jylland blev bygget 1856-59. I 1860 var der stabelafløbning. Allerede 2 år senere blev der sat en BRV dampmaskine i fregatten. Det var en 2-cylindret 400 hestes maskine, der vejede 105 tons. Skruen var monteret, så den kunne hejses op, når fregatten kun brugte sejlene. Den 1. februar 1864 kom der meddelelse om, at tyskerne havde overskredet Ejderen. Den danske flåde lavede blokade for tyske og østrigske skibe fra Danzig i øst til Lübeck i vest. Fregatten Jylland blev stationeret i Østersøen. 1. maj 1864 var en eskadre af tyske og østrigske skibe på vej østpå. Den 9. maj om morgenen blev den observeret af fregatten Jylland. Helgolandsbugten lå rolig og blank i den friske morgenbelysning. De danske skibe havde kurs mod Helgoland med undersejl, mersejl og bremsejl på. Solen skinnede på sejlene og på kanonerne, der stak ud af de åbne kanonporte. Idyllen dækkede over en alvorlig stemt besætning, der forberedte sig mentalt på at møde fjenden. Lidt før klokken 2 om eftermiddagen begyndte ilden fra begge sider. Vi ramte godt på det korte hold, og klokken 4 brød fjendens skib Schwarzenberg i brand. Sammen med fregatten Radetzky stak de af mod Helgoland. Før Jyllands der efter dem, lykkedes det at give dem bredsiden agterind. Slaget var vundet. Efter krigen kom der en fredelig tid med tugter i hjemlige farvande og Middelhavet. Salonerne blev sat fint i stand, og i 1874 og 76 fungerede fregatten Jylland som kongeskib for Christian den 9. og hans familie. I vinteren 1874-75 var fregatten på tugt til Dansk Vestindien. Billedet her er fra det tugt. Der blev skaffet 650 store egetræer til restaureringen. Stavner blev skåret op, lagret og sorteret. Skroget var ude af fason. Det boede cirka 1 meter opad på midten. Det skulle rettes op, og det var en vanskelig opgave. Man kunne kun rette skibet op med 5 cm om måneden. Prins Henrik blev protektor for fregatten. Og i 1989 påtog Mærsk Mc-Møller sig at betale for færdiggørelsen af restaureringen.
Nu bliver der sat 20-25 mand på opgaven. Året efter tømte man dokken for vand, og i 1992 blev overbygningen fjernet, og opbygningen af rækken begyndte. I 1994 var restaureringen færdig, og fregatten Jylland havde fået sin stolthed tilbage. Vi går nu lidt rundt og ser på den smukke gamle fregat. Galionsfiguren forestiller Ægirs kone Ran. Hun var havets første dame og havde til opgave at redde druknende søfolk. Selvom fregatten havde motor, var den udstyret med 8 ankre i forskellige størrelser. De 4 største vejede 2,5 tons. De mindre ankre blev brugt, når man skulle forhale skibet på floder og ind og ud af havnene. Motiverne på agterspejlet er hentet fra antikkens Grækenland, med undtagelse af våbenskjoldet, der symboliserer Jylland. Kæderne, der hænger under ornamenterne, kan skæres fri og bruges til at styre skibet med, hvis styremekanismen beskadiges. Så kommer vi til skruen. Den er støbt i ren kobber og tin. På øverste dæk finder vi 14 af de alt 44 kanoner, der var på fregatten Jylland. Under kampen ved Helgoland og 4 af kanonerne er bronze. De har den fordel, at de ikke springes i splinter, ligesom støbejernskanonerne. Til gengæld bliver de hurtigere slidt, så de må sendes til omsmeltning. I dårligt vejr måtte der 4 mand til at holde roret. Rundt om roret går retlinerne. De blev skudt over under kampen ved Helgoland. Vi er nu gået nedenunder til batteridækket. Det er fregattens hoveddæk. Her var der 30 kanoner. Her så også halvdelen af besætningen. Den mad, der blev lavet her, bestod af fødevarer, der kunne holde sig i op til et halvt år. For eksempel saltet flæsk, tørrede ærter eller syltet surkål. Til at lave maden til de 430 mand, der kunne være på skibet, var der 2 kokke. En mesterkok for officererne og en skibskok for mandskabet. Her længst forude i skibet, godt udluftet, havde mandskabet deres retirader. Det var et populært sted, for det var det eneste sted, hvor mandskabet kunne være i fred for de kommanderende og råbende underofficerer. Officererne havde deres eget toilet. Chefen havde et rum til det daglige kontorarbejde, og et rum til repræsentation og møder. Han måtte dele rummet med 4 kanoner, da man under kamp fjernede de løse skillevægge, så rummet blev en del af batteridækket. Jylland var ikke et sejlskib, men en dampskruefregat med hjælpesejl. I kamp var det ikke sejlene, men maskinerne, man satsede på. Men skibets ydre fremtoning er dog domineret af riggen, og på det lange stræk over åbent hav var det også den, der sørgede for fremdriften. Når ildstederne under kitterne var slukket, blev skorstenene sænket ned i dækket, og Jylland fremstod som en ren sejler. Med sine over 2.000 kvadratmeter sejl kunne den skyde en fart på 14 knop. Stormasten ragede 53 meter over vandlinjen.